Action! Okay. Kør! Jeg skal stå og kaste noget hurtigere, mand. Hold kæft! Action! Men det er ja. Hvor sent! Du skal jo bare vælte, jeg skal nok nå at hive stolen væk for fanden. Kom, en gang til. Nej. Vi kører, vi filmer. Værsgo. Ja, Lasse, man kan se dig. Lasse. Ellers kanon godt, Dan. Hvad er det? Værsgo. Man går udenom. Christian! Nej, jeg gider fandme ikke stå og vente på det her. Hvad fanden sker der? Hvad laver du? Pik! Og action. Og action. Stop ikke min øre, mand.